Alex, velkommen tilbage til vores Nature's Beauty modpack her. Den 43 bog, vi lavede sidste gang, den har jeg puttet på min hakke. Vi kan lave en mere, hvis det er. Men nu vil jeg bare lige se, der var åbenbart 8 diamanter her. Så lad os prøve at se, hvad det gør for en forskel. Så fik vi 18. Det gør en kæmpe forskel. Jeg har også lavet mig en jeg lavede mig en Diamond Chest Transporter og en Iron Chest Transporter. Og de er meget nemme at lave, som vi så sidste gang her. Så de er ikke dyre at lave på nogen måde. Jeg vil prøve at se, om jeg kan mine efter nogle flere ressourcer, og så se, om jeg kan finde en spawner et eller andet sted, og se, hvilken en af dem, om jeg skal bruge jern eller diamond for at samle en spawner op. Det ved jeg faktisk ikke. Så samtidig med, at jeg går rundt og leder efter ting her, så vil jeg se, om jeg kan finde nogle spawner. Jeg skal også gerne have nogle flere af de der kranier, skeletkranier der. Så jeg er bare nede under min base, hvor jeg smutter rundt og miner lidt her. Så jeg vil bare lige vise jer, at jeg havde puttet min fortune på den her hakke her, og at jeg render rundt og leder efter tingene. Sådan, så hvis vi finder et eller andet, så ved I, hvad jeg er i gang med. Så jeg fortsætter lidt her. Magisk fakkel. Jeg tænkte, fordi I kunne prøve at kigge på nogle af de her furnace upgrades her. Så lad os se, hvis nu samler de her op. Sådan her. Og så vi kigger på nogle af de her upgrades, der er muligt. Så increase speed, increase fuel consumption. Okay. Lad os prøve at lave 2. Jeg ved ikke, hvor mange man kan lave. Prøv at lave 4. Okay, det er bare, det er jo ikke så dyre. Efficiency, decrease fuel consumption. Det kan vi ikke, fordi vi skal bruge nether quartz, så det har vi ikke, eller glowstone. Så er det de her IO upgrades, så vi kan putte ting ind og ud, og der får vi 2, når vi laver 1, så det er sådan lidt fedt nok. Det går ikke lige så godt for mit hold, for mit inventory her. Okay, så lad os prøve at se, hvis vi nu tager hvad er furnace, hvis nu stiller den der, og så vil vi prøve at installere en af de her, sådan en der. Ja, se, så får vi input, så kan vi vælge, om det skal input for left, right, top, bottom. Lad os sige, at vi skal input for left. Sådan. Og så vi stiller en... jeg ved faktisk ikke, om vi skal bruge hopads, eller den bare kan tage direkte. Lad os prøve bare at stille en kiste her. Og så smider vi er i gang med at smelte noget guld. Sådan. Og så prøve at give den noget kul. Okay. Lad os se, hvad står der her? Speed. Hvis vi putter dem der ind i, så er speed gange 3 og fuel consumption 2,6. Okay. Lad os prøve... Nej, lad os bare prøve at lade blive inde. Jeg tror, vi skal sikkert have en hopper her. Så lad os prøve at gøre sådan der. Og så se, om det gør en forskel. Sådan. Nu tager den i hvert fald og putter derind i. Og så ryger de derind i. Okay. Og det går noget hurtigere nu. Men den bruger også... Prøv at se, hvor hurtigt den bruger det her kul her. Okay. Så det duede i hvert fald. Så kan vi... Det er sådan set forkert, fordi vi skal ikke putte det ind i den der. Vi skal ikke have den her. Der skal vi jo have vores pulverizer-ting. Sådan. Og så kan vi sige, at den skal have en af dem der. Og så kan vi putte guld tilbage derinde i. Og vi skal lige se input derover. Og så får den det ind, og så går den i gang. Så skal vi lige give den noget kul. Sådan. Så lad os se, om vi kan putte det over i vores furnace her. Måske sådan. Og så er der noget, der hedder sådan noget hopper ducts. Hvordan er det, vi laver dem? Hopper ducts. Det her, jeg tror, det fungerer ligesom en hopper, men det er lidt mere på tværs. Lad os prøve at se. Hvis jeg sætter en der. Okay, skal vi så sige, at den der, den skal output til den der side? Skal vi sætte den her igen, eller hvad? Jeg ved ikke, det kan være, at den her, den ikke har fået at vide, at den skal have input endnu. Og så siger vi input til den der side. Skal vi så sætte den her igen? Jeg ved ikke, hvorfor den ikke forbinder. Jeg ved ikke helt, hvordan de fungerer, dem her. Nej, det var ikke. Så forbinder den derover til. Kan vi ikke... det kan være, at vi ikke kan tage det ud på den her måde. Det kan vi måske ikke. Skal vi så... nej, det var forkert. Skal vi så... Jeg ved ikke, hvordan de her de fungerer. Men det ser ud som om, vi bare kan tage tingene ud sådan direkte og putte det derover i. Hvis nu stiller den her ved siden af, så kan vi, det kan være, at det duer. Sådan.
Og så skal vi lige have input-output og input fra den der side. Og ja, så kommer det ind automatisk. Okay, cool. Og så kan vi smelte det, og så kan det være, at vi kan output det direkte over i en kiste herover måske. Så vi siger output til den side. En guld. Hvis vi så tager, hvor er vores upgrades? Der er nogle af dem der. Hvis vi prøver to i den og to i den der. Så hvis vi putter ting, har jeg ikke noget, jeg mener, jeg har noget jern her. Smid det her ind i. Sådan, så rører det ind i hopperen. Og så venter den til det her, det er færdigt. Som rører over i den der. Som så rører, nej, hvorfor tager den det ikke ud? Output. Right. Auto. Jeg ved ikke, hvorfor den skal stå på auto. Det kan være, det ved jeg ikke. Okay, men det ser ud til at fungere, så jeg kan bare smide tingene, jeg skal have smeltet ind i den her, og så ryger det automatisk igennem. Hvad var der ellers i den her furnace? Var der andre opgaver? Vi har lavet speed, efficiency kan vi ikke lave. Input-output, slot, XP kan vi heller ikke lave. Det skal vi bruge buckets of slimes eller slime pearls. Og glowstone. Eco, det kan vi heller ikke lave. Og energy, det er ligegyldigt, fordi vi har brug for ikke strøm. Så... okay, men så er vi i hvert fald for automatiseret det her. Det er rigtig fedt. Der var lige en ting, vi glemte her. Jo. Lad os lige tage det her ud. Vi glemte de her slot upgrades. Jeg har 32 diamanter, så nok ikke bruge dem alle sammen. Lad os prøve at lave 4 af dem. Det kan jeg ikke. Hallo? Og de stakker kun til 2. Okay. Lad os prøve at putte dem her ind i. Boop. Se. Kan jeg så? Nå, det kan jeg ikke. Jeg kan heller ikke putte det der ind i. Lad os se der. Kan jeg så putte det der ind i? Nice. Okay, så hvis jeg nu putter det der ind i, så kan vi dele den på den der måde. Hov, nej, ikke dem. Tag dem ud igen. Så smelter den 3 på en gang. Og det gør det samme herover, så vi kan gøre sådan der. Og det ryger så ud her. Det er genialt. Okay, jeg vil bare lige vise jer, at vi også kunne lave de der slot upgrades. De er lidt dyre, jo, men nu har vi fortune, så det går nok det hele. Kan I huske for et par afsnit siden, hvor vi var ude efter en ko, der fandt vi sådan en spawner-dims med 4 zombie-spawner i. Og jeg tænker egentlig, at jeg vil prøve at se, om jeg kan hente dem. Så hvor mange er lavet vi her nu? Vi har en jern, og så har vi 3, 4, 5, 6, 7. Lad os lave, så vi har 10. Sådan. Okay. Og så kan vi... jeg ved ikke, om vi skal bruge jern, eller hvad vi skal bruge til det der. Så nu lader vi bare det der være. Så kan vi lige smide dem her i. Og så tænker jeg, hvis jeg finder andre spawner undervejs, så kan jeg samle dem op. Jeg tror også lige, jeg vil lave mig en ny af de her. Fordi den er faktisk meget rar at have. Jeg skal selvfølgelig lave nogen med unbreaking på, og... og fortune og sådan noget. Men for nu så er det her, det er hvad vi har, indtil vi får en XP farm op at stå. Og jeg har skrevet koordinater ned her. Det var hvorhen vi fandt de der zombie spawner. Og det er, det er den der vej der. Så jeg tror bare, jeg vil løbe ud på et nyt eventyr. Hvis jeg finder noget, vi ikke har set i forvejen, så skal jeg nok vise jer det. Men ellers så vil jeg se, om jeg kan finde de der spawner, så vi kan tage dem med hjem. Og se, om vi kan lave et eller andet XP halløjse ud af dem. Det vil være spændende, synes jeg. Hui. Nå, det var jo slet ikke så langt væk. Jeg var bare en skovl, jeg farede vildt på gang på vej herover. Men jeg farer altid vildt. Jeg kan simpelthen jeg kan farve vildt i en telefonboks med 4 døre og et atlas under armen. Jeg ved ikke, om man skal bruge et atlas til en telefonboks, men det lyder sjovt. Okay, lad os prøve at se. Lad os prøve med den der iron ting først. Kan jeg samle en spawner op med den? Det kan jeg ikke. Okay. Det regnede jeg sådan set heller ikke med. Den er mere til at samle kister op med. Diamant. Yes. Og den ved, at det er en zombie. Og nu får vi... I kan se over i venstre side der, hvordan vi har fået slowness og hunger og alt muligt, fordi vi har en spawner i vores inventory. Men så kan vi heldigvis bare putte dem tilbage her ind i. Sådan. Jeg fandt også nogle af de der kataplante. Jeg løb ind i en, men blev skubbet på mig til. Sådan. Så har vi 4 af dem i vores inventory. Så tror jeg, jeg vil kigge mig lidt om, og så ellers så begynder at løbe hjemme igen. Jeg bor derovre et eller andet sted, men det er nu hyggeligt at være ude og kigge sig omkring her.
Jeg har også lige repareret mit armor, inden jeg så hjemmefra, fordi jeg tænkte, det ville nok være en god idé. Det var ved at gå i stykker. Så jeg tror bare, jeg tuller lidt rundt, og så ses vi, når jeg finder noget spændende, eller kommer hjem igen. Okay, så kommer jeg hjem. Jeg havde helt glemt, at jeg havde mit atlas her. Og det var... Hvor var det, det var han? Det var herover et eller andet sted, eller heroppe. Det kan jeg ikke huske. Men I kan se, hvor jeg har løbet rundt her. Det deroppe, det er langt væk. Så ja, vi skal selvfølgelig udforske noget mere. Det kan også være, at vi skal hente den der skellespåren der på et tidspunkt. Men jeg vil lige teste noget her. Hvis vi lige laver en af de her... det er ikke sådan, man gør det. Det er sådan der. Så får vi en chisel. Og den kan vi så opgradere. Sådan, så får vi det, der hedder en eye chisel. Og en eye chisel, den fungerer på den måde, at når du putter noget ind i, så kan du rent faktisk se det herover i sådan en 3x3 repræsentation. Eller du kan få en med en hollow i, eller et plus, og så kan du se, hvordan det kommer til at se ud, når du chiseler et eller andet. Så lad os prøve at bare tage eller andet. Den der, det er ligegyldigt. Chisel all, sådan. Det jeg lige vil prøve at gøre, det var, at jeg vil prøve at lave et lille mørkt rum her. Ikke særlig stort. Bare lige for at se, om min megatorch, jeg har, den gut, der står der, om den forhindrer spawner i at spawn, eller om det er... eller om den er ligeglad med det. Så lad os lige få de her ting væk. Sådan. Prøv lige at vente. Lad os lave sådan en wand der, fordi de er rare. Okay, så. Der var en ting, der råbte af mig. Jeg ved ikke, hvor den er. Jeg tror bare, det lyder. Jeg tror ikke, det har noget med spillet at gøre rent faktisk. Så hvis vi lige gør sådan her. Joink. Og så kan vi gøre sådan der. Okay, og vi burde også kunne gøre den der færdig. Så til det her lys ud. Lige lukke der også, fordi hvorfor ikke? Og så kan vi lige lukke her og der. Og der. Så burde der sådan set være mørkt derinde nu. Så hvis vi går herind og lukker, så er der mørkt herinde. Glimmerne. Så hvis jeg nu sætter en... det var ikke den, jeg skulle bruge. Hvis jeg sætter en spawner derinde. En af dem her. Vil den så stadigvæk spawne zombier? Er det, jeg undrer mig over. Vi kan prøve at gå herind sammen med den. Okay, det giver rundt den der med. Okay, så den er ligeglad med den der her. Den her set, den er ligeglad med, med om der er den der megatorch, der står der. Okay, jamen det er måske en god ting. Fordi det betyder, at vi kan sætte de her ting op her i nærheden. Okay, før hver gang du bruger en af de her, hver gang du samler noget op og sætter det ned igen, så mister den noget durability på de her transporters her, så man skal, bare lige så du er klar over det, hvis du bruger dem. Det var færdigt, yes. Hvor skal vi lave det hen? Altså, vi skal heller ikke blive boende her. Jeg ved faktisk ikke, hvor jeg har lyst til at bo. Jeg har en idé til et hus, jeg vil prøve at lave. Men det kan være, at vi skulle prøve at få sat det her op og lave et eller andet, hvor vi kan få noget XP. Hvis vi nu bare laver et eller andet med et mørkt rum op i luften eller nede i jorden. Det kan være, at vi skal gøre det nede i jorden. Vi har jo vores giant hammer her. Den laver godt nok et alt for stort hul, tror jeg. Det vil jeg lige prøve at tænke lidt over. Jeg tror, jeg vil prøve at lave min ting her. Faldt ned en ting. Sådan. Okay. Så vi skal bare have dem til at falde ned og være næsten døde dernede. Så I kender godt det her. Så vi går lige det her. Det er 2, så 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Det er godt nok. Og så kom den her lige vejen. Okay. Så lad os bare lige køre op her igen med den her. Godt. Og det jeg tror også, at vi skal gøre, det er, at hvis vi nu laver en platform, der skubber dem herhen, og så de falder ned her. Så hvis vi går ud her nogle stykker... Den behøver ikke at være særlig stor, jo. Vi skal bare sørge for, at der er plads til spawneren herinde. Så hvis man finder en almindelig spawner, så laver man sådan ligesom et 9x9 rum rundt om den. Og så har man vand, der sådan skubber dem over. Du behøver ikke have nogen spawner, du
jeg behøver så ikke at lave sådan, så monster ikke spawner op, fordi vi har spawnere til at få dem til at spawne. Så hvis nu får vand til at skubbe herover af, og så måske herover, det her det er ligesom bagvæggen, eller hvad man skal sige. Og så kan vi få nogle kanaler her også, der får dem til at skubbe den der vej. Lad os se, hvor lang er den her nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Den er 10, og den her den er 3 og 4 på den der side. 11. Vi kan nok godt lave den 13 gange 13. Fordi vi har 4 spawner, og hvis vi så finder den der skelet-spawner der også, så vil det jo... Det vil være fint, at vi kan putte nogle flere spawner herinde i. Okay, så vi skal lukke der. Okay, og så skal den her gå op på den her måde. Hup. Og så putter vi vand i her. Og så skal vi have den her til at gå op hele vejen hen. Og jeg bruger bare de her chisel ting her. Sådan. Og så skal vi bare have lavet en plade ud her. Der går hele vejen over og op. Sådan. Det er nu dejligt, når man har de her værktøjer, når man skal bygge. Jeg mener den her. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Næs. Så kan man nok skrive skråstreg want OOPS. Ja, sådan. Nice. Okay, det kan du kun gøre én gang, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, og så skal vi have en bagvæg herover. Er det stort nok? Jeg tror lige, vi laver den et par stykker. Nej, fordi vi skal have vandet til at løbe her, så det bliver nødt til at være stort nok, okay? Sådan, så kan vi tage dem her væk. Og så skal vi have vand herover langs den her væg her. Det var ikke det, jeg ville. Nå, det går nok det hele alligevel. Sådan. Og det burde ikke løbe ned. Nej, sådan der. Okay. Så skal vi have skilte herhenne. Det er ikke sikkert, at jeg har taget nok skilte med. Så vi skal have vand til at stoppe. Når det kommer løbende her, så skal det stoppe herhenne. Så hvis vi nu gør sådan der, og så et skilt derover også. Også. Og så vi putter vand derned. Og derned. Så burde alt, hvad der spawner i det her rum her, det burde ende dernede. Så hvor højt op skal vi gå? Nu er det jo sådan, at det er almindelige spawner, og det havde jeg ikke lige taget højde for. Fordi når det er almindelige spawner, så skal jeg også stå inden for 16 blokke af dem. Lad os lige prøve at lave den, og så se om det overhovedet fungerer. Jeg skal nok ned og hente nogle flere af de her blokke. Så jeg tror lige, at vi bygger det her færdigt her, og så kan vi prøve at kigge på det sammen. Prøve at putte spawnerne herind. Altså, så må vi lave et eller andet haløjse med nogle vand... nogle vandrutsjebane haløjser, som jeg har set, jeg har gjort før. Så jeg vil lige... Sådan. Så er der mørkt derinde. Jeg skal ned og have lavet nogle... Nogle stiger, fordi jeg kan ikke komme ned heroppe fra nu. Jeg tror, hvis jeg hopper ned her nogen steder... Sådan, okay. Jeg skulle ikke gribe den der vejen der på vej ned. Sådan. Hvordan ser det ud? Grimt, men det gør spawnere. Men jeg skal jo være deroppe, før de spawner. Så jeg skal have lavet et eller andet med, at jeg kan wutsch derop og så stå deroppe i 2 minutter, og så op ned og nakke dem alle sammen, eller et eller andet. Det finder jeg lige ud af. Jeg er tilbage om 2 sekunder. Så har jeg fået lavet lidt mere her. Den her, der går ned til min mine, den går nu også herop. Så jeg tænker, hvis vi lige prøver at smutte herop, og så... jeg tog ikke min... Jeg prøver lige at have taget min... Aha, de er her. Okay. Så kan vi tage disse med... Vi skal ikke ned der, så lad os lige lukke det der hul. Lad os gå ind hernede et eller andet sted i stedet for. Der. Er det... Okay, det er et fint sted at komme ind. Fordi så kan vi nemlig... lad os lige sætte noget lys op, imens vi sætter de her spawners op. Og så finde ud af, hvorhen vi skal sætte dem hen. Så vi har 3 her. Så har vi 1, 2, 3, 4 pladser. 1, 2, 3, 4 pladser på hver side. Så hvis vi nu sætter... Spawner, de kan spawne op til 4 blokke væk.
Så hvis vi siger, at der skal være to pladser ovenover. Så hvis vi siger, at det her det er midten. Så vi går over her. Sådan. Og så skal vi have dem minimum 4 ud fra siderne. Så. Sådan. Så kan der være 3 her. Så er der 4 pladser derovre, og der er 4 pladser herovre. Så skal vi have lukket ovenover her. Der kan vi bruge dem her. Vi kan nok sprede dem lidt mere ud, men jeg ved ikke, om det kommer til at betyde noget. Så hvis vi nu gør sådan her. Og så vi fjerner dem her, så skal vi have de der spawnere frem. Sådan. Nu bliver vi rigtig langsomme. Og så kommer det nok til at... spawner de helt vildt. De skal være længere oppe. Fordi ellers kan de ikke komme nedenunder dem. Og jeg kan ikke mine, når jeg har dem der i hånden. Okay, mining fatigue, ja. Okay, jeg kan ikke mine, når jeg har dem i hånden nemlig. Sådan. Okay. Jeg bliver skubbet ned hele tiden. Det er jo ikke så underligt, så. Lad os lige se, hvis vi stiller en blok her. Okay, så kan jeg stå på den her, imens vi sætter dem her op. Lad os prøve det igen. Sådan. Jeg ved godt, det her det er ikke det mest effektive måde at gøre det på overhovedet, men det har jeg ikke noget problem med. Der. Og så har vi de her to. Der og der. Ja, ja. Jeg forstår godt, at I er bitre over ting og sager, men nu er det engang sådan her, det bliver. Gå væk. Væk med den der, og så kan vi sætte den der skelet spawner i midten. Kan vi komme ud herover? Okay, så de spawner. Der kommer jeg har døren til at stå åben, fordi det er varmt. Jeg kan lige lugte, der er nogen, der er i gang med at grille her et eller andet sted. Der kommer sådan noget trækulsluft ind. Kender I det? Det dufter godt. Okay, så lad os prøve at se, om der er kommet nogen hernede. Det er der samme. Samle alt det der op. De kommer selvfølgelig til at larme en hel masse. Og det er så her. Nu skal vi have sweeping edge eller et eller andet. Altså nu har de jo ikke ret meget liv, så det kommer ikke til at være et stort problem. Men hvis vi kunne få sweeping edge på et svær, så ville det være rigtig fedt. Der er nogen, der spurgte, om jeg ikke kan lave læder om fra rotten flesh om til læder. Det kan jeg ikke. Jeg kan bruge rabbit hide. Så jeg kan lave en ground trap fra Pam's Hammercraft. Når man laver sådan der, og så skal du så lave sådan noget bait, der skal ind i den her. Så skal bruge en masse string. Så for det her, det kan lade sig gøre, så skal vi have fat i en masse string, og så kan vi få en læder. Eller så kan vi få dem fra mob drops. Så det er den måde, vi kan få læder på til bøger. Så jeg tror lige, at prøve at gå derop og stå AFK i 5 minutter eller sådan noget, og så se, hvor mange der er hernede, og så se, om vi kan få nogle XP's. Så det gør jeg lige. Jeg kommer lige i tanke om, der er den her entity cramming rule. I kan se, de falder ned og dør nu. Og det er simpelthen fordi, at jeg kan ikke huske, hvilken version i de nyere versioner af Minecraft. Der introducerede de en regel, der... Hvordan kommer du ud? Han er nok blevet summoned. De har jo det her, hvor de kan summon andre zombier, når du slår dem ihjel. Hvad det hedder. Jeg kan huske, det har et eller andet navn, det der summon, eller altså. Men den der entity cramming rule gør simpelthen, at du ikke kan have mere end 25 entities på en blok. Og det vil sige, at der vil max kunne være 75 dernede. Det her system her, det er ikke godt. Jeg skal nok have lavet en ny mob farm på et tidspunkt. Det her, det er ikke så godt. Jeg kan stå heroppe. Det tager ikke lang tid, før den dernede, den er fyldt op. Og jeg ved heller ikke, hvad vi skal bruge alt det her rotten flesh til. Vi kan lave det om til jerky. Sammen med salt, eller... Ja. Og så kan vi koge det og bruge det til tallow. Price. Shipping bin. Kan jeg sælge det for emeralds? What? Hvad er en shipping bin? Shipping bin. Okay, lad os prøve at se, hvad det er. Sådan ser jeg, at der er allerede kommet mange hernede igen. Så vi skal lave et nyt system, og så kan jeg måske sætte nogle stiger op på indersiden af de her. Det burde nemlig gøre, at de ignorerer de der. Havde jeg ikke mine stiger? Jo, lad os prøve at se, hvis jeg gør sådan her. Så burde det gøre, at de ignorerer den der regel der. Lad os prøve at se den der shipping bin. Jeg skal bruge en emerald.
Sådan en der. Og hvad var det mere? Træ. Okay, har vi træ herinde? Det har vi ikke, så må vi låne. Sådan. Boop. Og så... Hvorfor? What? Oakwood? Det skal være, det skal være noget gammelt træ. Altså noget vanilletræ, eller hvad det hedder. I don't know. Okay. Hvad gør en shipping bin der? Sell. Kan jeg sell? Hvor var der ikke rotten flesh herinde et eller andet sted? Jeg kan ikke klikke hurtigt, når jeg klikker. Hov, der var noget wheat. Og æbler. Hvor er rotten flesh hen? Er vi kommet hele vejen rundt? Så i det. Jeg prøver lige at blade. Åh, oh, det kan være det. Åh, oh, der var det. Okay, så sell. Kan jeg så smide det deroppe i? Sell. Det er da for vildt. Så kan jeg få emeralds på den her måde. Nu har jeg prøvet at gå lidt tid igen. Jeg ved ikke rigtigt, om de her stiger, de har gjort nogen forskel. Lad os prøve at se, om der er nogen oppe på stierne, når vi lige får ryddet op her. Okay, så lige faldt død om alle sammen. Vi burde gøre en halv skade på dem, dem vi ikke rammer direkte. Så vi burde gøre skade på dem alle sammen, selvom vi kun rammer en af dem. Det er så her, vi skal have sweeping edge, selvfølgelig. Det ville være fedt. Men jeg tror, at vi skal have lavet en bedre mob farm. Lad os se. Ja, der hænger nogen deroppe på stierne. Så der kommer flere ned. Ja, jeg kiggede lige entities. Hvis du trykker på F3, så kan du se entities. Men det er lidt svært, når jeg har de her ringe på. Så hvis jeg tager dem af, så kan I se entities, der står heroppe 9, 10. Hvor mange entities, der er lige her foran mig. Og jeg har ikke kunne få den over 60. Og det giver meget god mening, at der kan være meget mere end 60 herinde. Lad os prøve at se. Vi fik noget mere af det her rotten flesh, en gulerod og sådan noget, og næsten level 30. Hvad er det der heroppe? Hallo? Hvad er du? Nå, der sidder en deroppe. To flere faktisk. Hallo? Kom lige herned. Hvorfor skal de have to slag? Det forstår jeg ikke. Hallo? Kom herned. Ja, så de der stiger, de gør ikke noget. Så skal vi lave et nyt system til dem. Eller til, hvor vi kan have flere entities på en eller anden måde. Au. Hvordan kom du ud? Og han er fuldt liv. Jeg tror, det er det her, hvor de summoner nogen, når de bliver ramt. Ja, og så kan jeg sælge det der for emeralds. Det er rigtig cool. Men det er i hvert fald en måde at bruge de der spawners på. Det er fedt, vi kan flytte spawners. Så skal vi bare finde en eller anden måde, hvor vi kan slå dem ihjel og få en masse XP. Hurtigere. Hvis vi nu laver, sådan så vi står inden for spawn-rækkevidde, det skal være inden for 16 blokke, og så vi får dem til at svømme op på en eller anden måde og over, og så falde ned, så kan vi have den der klods herovre bagved, for eksempel, og så vil de stadigvæk ende her. Og så, selvom jeg står her og slår dem ihjel, vil de stadigvæk spawn. Og så kunne man måske kontinuerligt få XP på den måde. Hvad kostede den der sweeping edge? Den var længere hen, var den ikke? Var der looting? Sweeping Edge, den koster TNT og Lapis. Okay, jeg tror lige, jeg kommer op til level 30, så kan vi prøve at putte Sweeping Edge på sværd, og så se, om det gør en forskel. Nå, hvis jeg kigger deroppe på entities nu, så er vi oppe på 110. Og jeg har også, wow, jeg har også udvidet det hernede lidt, sådan så de kan sprede sig ud. Så jeg bare udvidet. De falder stadigvæk ned i den her 3x3, men så kan de skubbe hinanden ud til siden. Så lad os se, om vi kan komme op til 30 og få den der sweeping edge der. Det ville være fedt. Så har jeg sat hoppers hernede under. I håb om, at tingene de så ryger herinde i. Det ser ud, som om de gør. De falder ikke om på den anden side, så det er godt. Var det? Kunne vi ikke få level 30 her bag om? Sådan. Godt nok. Lad os putte den der ind i. Hvad var det sweeping edge, den kostede? Sharpness, might... Bane, knockback. Ah, er vi kommet forbi den? Okay, nej, looting. Der. Sweeping at TNT. Jeg har ikke noget sand. Jeg har sandstone. Prøv lige vent. Jeg kan ikke se her, hvad der er hvad. Så jeg ved ikke, hvorhen der er noget sand.
Der er ikke noget herude nogen steder. Det skulle jeg måske have tjekket inden. Okay, men det kan være, at vi kan lave looting i stedet for. Hvad var det looting, det var? Det var... Her. Fire. Looting. Det er... Okay, det er skeleton skulls. Dem har jeg kun to af indtil nu. Okay. Og unbreaking, hvad var det? Det er sikkert... Nej, det var protection, der er det der. Hvad var unbreaking? Kan I huske det? Sharpness, smite, deathstrider, frostwalker. Så skal vi nok forbi alle de der soak touch. Det ville måske også være fedt at have. Ellers så skal vi lave en... så skal vi lave en af de der fortune igen. Guld og lapis og en bog. Vi kommer til at løbe tør for bøger. Guld og lapis og en bog. Så må jeg se, om jeg kan få fat i noget sand til næste gang. Fortune 3. Okay. Og den kan vi så putte på vores store hammer måske. Men nu har vi i hvert fald en måde at få hurtig XP på her. Så skal vi lave en ny mob frem næste gang, tror jeg. Og prøve at putte sweeping edge på og se, hvad der sker ved det. Prøv lige at se, vi allerede er på level 16 igen. Selvom den bruger alle XP'ene. Og der er masser af høns herinde. Det hedder social spawning for det der andet der. Ja, når de dør, så kan de spawn andre af sin egen slags. Det kan zombie pigmen også. De kan også spawn almindelige zombies ind. Der er ikke noget, der rører derom på den side. Det er fedt. Og vi får en masse gode ting her. Der er masser af... Emeralds her. Og til emeralds, dem kan vi bruge til at opgradere. Hvis vi kigger herinde. Det kan vi nemlig bruge til at opgradere det her storage upgrade. Det er den bedste storage upgrade. Så den går op til 32 gange. Som vi så kan putte i de her kister her. Og så kan vi have meget flere i hver af vores kister. Det er super fedt. Men jeg vil stoppe for i dag. Det afsnittet er allerede blevet noget længere, end det var meningen, det skulle være. Men sådan går det altid, synes jeg. Jeg prøver, og det bliver aldrig helt så kort, som jeg gerne vil have det. Men sådan er det. Jeg håber, I ikke har noget imod, at videoen bliver lidt lang. Så jeg smutter for i dag. Ses næste gang. Pas på jer selv. Tak fordi du så med. Og så ses vi alle sammen i næste afsnit. Hej hej.